Hej med jer og hjertelig velkommen til FL Airbrush. Det her det er video nummer 1 i en serie af rigtig mange. I dag der skal vi bare to ting. En kort introduktion til FL Airbrush, og så vil jeg give jer tre begynderfif. Ja, og som sagt, så skal vi igennem en en lille intro til kanalen. Øh, kanalen hedder jo FL Airbrush, og FL det står for Frederik Larsen. Det er mig, og jeg har malet med airbrush i øh, lidt over 30 år, har jeg haft en airbrush. Så har jeg malet lidt on og off. Jeg maler mest øh, motorcykler, biler, lastbiler, både med mere, det der hedder custom airbrush. Og jeg øh, kan også godt finde ud af at male på papir og lærred og alt muligt andet. Det jeg mest nok vil gå op i, det er, hvis jeg får et projekt eller et eller andet, og så vise, hvordan man kan gøre det. Eller fortælle jer, hvordan man kan starte med at male med airbrush, og hvilke problemer, man vil komme ud fra, og hvordan man løser dem. Øhm, ja, og så med det vil jeg sige, at jeg håber, at de her videoer, de kan give jer en hel masse god energi til at fortsætte med at male med airbrush, fordi det er ret sjovt at male med airbrush. Og øh, jeg vil give jer nogle fiffer, nogle tricks i forhold til at bibeholde den gode energi. Fordi øh, hvis den gode energi den forsvinder, og det bliver alt for surt, og man simpelthen ikke forstår, hvad det er, øh, der sker, når et givet problem der opstår. Så øh, findes der altid en måde, man kan løse det på, og hvis man ikke ved det, så bliver man frustreret. Men øh, jeg vil prøve at give jer alle de løsninger, jeg kender på de problemer, som kan opstå igennem alle de her videoer. Så vi skal igennem at vide, hvad en airbrush det er, og hvordan man bruger den, og hvordan man maler med den. Og vi skal igennem, hvordan man fortønder farver, og vi skal igennem, hvordan man renser en airbrush. Og man skal, vi skal igennem, hvordan man kan reparere den, hvis den går i stykker forskellige steder. Så alt det, det gennemgår vi i rigtig mange videoer, og jeg vil håbe, at i synes godt om, og I liker og I kommenterer mine videoer, hvis der er noget, I ikke forstår, eller så skal I bare øh, skrive en lille kommentar. Og så må I meget gerne abonnere på kanalen og lige trykke på klokken, så I får en notifikation, når øh, der kommer flere videoer. Men øh, jeg vil give jer tre fif. FIF nummer 1 og det er hvordan man holder ganske roligt og blidt på en airbrush. Hvis man øh, klemmer alt for meget på en airbrush, når man holder på den og skal male, så kan man, hvis man for eksempel gør sådan her med aftrækkeren, så øh, kan man godt få ret ondt i øh, fingrene, når man spænder i de andre fingre, og det gør ondt efter noget tid. Så jo mere roligt at man kan holde på den, og øh, jo mere øh, afslappet af ens hænder, de kan være jo bedre ville det være for en i det lange løb. Nå, det var fif nummer et. Fif nummer to, det var altid luft. Og øh, når man maler, og man har emnet foran sig, så starter man alle sine strøg med at trykke luft ned, og man holder luften nede, og så maler man, altså ved at trække aftrækkeren tilbage og frem igen. Og når man stopper med at male, så tager man aftrækkeren helt frem, og løfter igen og slutter strået. Det skal man øve sig i. Man skal ikke for eksempel trække tilbage og så give luft, fordi så laver den alt muligt fjollet. Altid tryk ned på aftrækkeren, træk tilbage, skub frem på aftrækkeren og op igen. Og det skal man øve rigtig mange gange, sådan så den sidder der. Det er et meget vigtigt fif. Det sidste fif det er, at man skal øve sig i afstanden til emnet. Og sprøjtemønstret det er konisk. Det kommer ud af, af, spidsen her på en, en konisk måde. Det vil sige, at hvis man maler herude, så maler man en stor flade. Og hvis man maler lige herude til emnet, så maler man bitte små fine streger, hvor man nærmest kan tegne med den. Og det afstand, det skal man øve til emnet. Så en god idé det er at bare tage noget hvidt papir og så øve afstanden ned til emnet. Det var de tre fif, jeg vil starte med at give med jer på vejen, og jeg håber, at vi ses i de andre videoer. Hej.